velkommen til interviewerteamen. I dag skal vi se Svend Svendsen. Hej Svend. Hej Svend. Nej, jeg er ikke Svend. Vil du da så sætte dig ned, Svend? Svend, hvordan er det at kaste nogle syge trick? Hvor ved du fra, jeg kan det? Jamen, det er fordi vi ringede jo til dig i går. Det ved du godt. Kan du ikke huske det? Nej. Nå, okay. Hvor har du lært det henne? Altså, jeg ved ikke, hvad du snakker om. Okay. Vil du gerne vise nogle børn det? Hvad snakker du om? Ja. Kan du ikke huske det der i går? Nå jo. Det var rigtig... Er ikke det der med gymnastik? Jo. Okay. Stuntene, ikke? Ja. Hvor lærte du det henne? Jamen, jeg prøvede bare. Og så er det på internettet. På internettet? Ja. Okay. Vil du vise nogle børn det? Ja, måske 2 trick, men det er nok farligt. Så jeg holder på en trampolin. Som I kan se, så er vi på en trampolin. Selvfølgelig gør jeg det, Svend Svendsen. Ja, lidt meget. Nå, Svend, lad os se det første. Vil du gøre det i slow motion? Okay, nu kommer jeg. Selvfølgelig. Ej, var det dig, der skød? Ja. Det gør man ikke, vel? Okay. Kan du fortsætte? Ja. Hold da op! Og jeg får en skid. Ej, det var... Puha. Ej, det vil vi ikke finde os i. Kan du lige gøre det sidste træk, og så... Okay. Ej, det er ulækkert. Vi siger tak til dig, ikke også, Svend Svendsen? Gjorde det ondt i din nær? Og min fodnumse. Moin, Svend. Moin. Tak for det. Au, for helvede.